10 år har man gået og gemt på det skrammel der. Rolling up Uber black Cadillac, high heel boots and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that. I think she's... Så er det blevet lørdag. Ja. I går der kom jeg lige forbi de her gamle kasser, hvor der har været elværktøj i. Nu er jeg på nemme med selv om at dem gider jeg ikke gemme på mere. Nej, så nu skal jeg lige have dem lukket op og se, om der ligger noget løsdel nede i dem. Ja, det ved jeg, det gør der. Og så tror jeg måske lige, at jeg skal have pillet de her metalfætter af, fordi at... Som altid, så er jeg ved at gøre klar til min lørdagstur på genbrugspladsen. Så har jeg lige været en tur på genbrugspladsen, ja, med de her kasser, der jeg så lige før, sådan noget andet skrammel. Og for en gang skyld, lad os, så tror jeg, at prøve at holde tiden til middagspausen kl. 12, for nu er klokken faktisk lige præcis 12. Og så bagefter, så skal jeg så lige se, hvad jeg så har lyst til at lave i dag. Pausen er over. Ja. Nu har jeg igen fået placeret kamera, så jeg får skyggen fra kameraet lige i hovedet. Det er ikke nok at være. Du dukker da lige sådan en her frem. Ja. Og den klinge her i, den er bare ringe. Ja. Så nu må jeg hellere sætte en ny i. Og nu var jeg faktisk så heldig, at en af de kasser for et gammelt værktøj, som jeg lige har smidt på genbrugspladsen i dag, der lagde jeg lige to i, ja, som jeg tror er helt nye. Den her er så bare lidt støvet, men det er så ikke noget ved. Så kunne man så lige så godt lige putte den ny i den her. Og så kan jeg så lige tjekke, om at der er nogen i magasinet her bagved. Der er sådan en fætter her, som jeg har nogle ekstra nogen. Det var der ikke, den også tom. Så kan vi så lige putte den, vi har i overskud. Den kan vi lige putte her i, så. Hvis jeg gør det uden at skære fingrene. Det er sådan her, du skal vende. Fordi ja, det kan nogle gange godt være smart, at man lige har en ekstra, når hvis man står et eller andet sted, hvor det er svært at komme til og finde nogen andre. Ja, hvis man lige står udenfor eller et eller andet. Ja. Hey, den skal vende om. Og ikke sådan, den skal vende. Det er sådan, den skal vende. Ja, det må det være.
Så! Er den klar igen? Ja. Nu kan det godt være, at jeg skulle tage de der to store trækasser, der står herovre bagved, og så lige smide dem op på bordet her. Hvorfor ligger der en støvsuger slange herinde i? Det skal der ikke. De her to kasser burde der sådan set kun at være træ i, ikke? Jamen nu er der sådan en sådan noget indpakningspapir hernede i. I de her to kasser her, som jeg selv lavede for snart lang tid siden, de smidte lige ind på gulvet her. Det plejer som regel kun at blive brugt til træ, ja. Og det plejer at være sådan, at den vi har her, den her, hvor håndtagene sidder på siden af, det plejer at være den, som jeg smider affaldstræ i. Og så den anden herovre plejer så at være den, som jeg putter nogle stumper i, hvis jeg har noget overskud, hvis jeg går og laver et eller andet. Jeg går lige herom bagved her, det er vist bedre, ja. Nogle gange, når jeg går og laver nogle af de der små trækasser og nogle andre ting, så nogle gange, så kan det måske være sådan, der lige er lidt træ i overskud, og så kan det måske være rart at have det til næste gang. Så derfor så plejer jeg til at putte det i den der kasse der, men som jeg sagde lige før, nu er det gået seriøst rod i det. Så det må jeg lige få ryddet lidt op i. De her ser sådan rimelig fine ud, dem kunne de måske godt bruges igen. Kan det være godt? Og så ligger der så også nogle her, som har samme længde. Har de så samme længde som dem, som ligger her? Det har de faktisk. Hey, der er ståltråd på det her stykke træ. Har de du, ikke? Det er vist en gammel plantepind, den her, tror jeg. Hvis der er nogen, der tænker over. Ja, nu er der nogen, der tænker over, hvad jeg lige er i går og roede med siden, at i går blev det så om trælsfilm, og om film blev træls i dag, det finder jeg så, når filmen er færdig, ikke? Det er så fordi, at jeg prøver ligesom på at få organiseret nogle ting her i værkstedet. Det er ligesom ved at være lidt nødvendigt af flere grunde, ja. Og nu kunne jeg så se, at jeg ved at have sådan en masse små stumper af træ, så lægge nogle mærkelige steder, hvor det ikke skal. Blandt andet, så lægger der noget herovre, som, hvor jeg overskud fra testen med kapgeringssævn fra sidste weekenddag. Det ryger også der i. Og nu ved jeg også, at jeg har noget mere derhenne bagved. Ja. Og grunden til, at jeg måske begynder at sortere sådan lidt i tingene, det er, at nu her for nogle dage siden, så jeg en film her på YouTube, hvor der var en, der stod og rodede med noget af det, som jeg også roder sådan lidt med. Og så tænkte jeg, at det der, det kan du dæmme gøre bedre, det der. Så det er det, jeg er ved at forberede mig lidt til. Jeg er så også ved at forberede mig til noget andet. Og de her hvidmalede lister er lagt herhen ovenop på en stor papkasse alt for lang tid. Nu skal de herovre bagved, fordi at de kan godt være almindelige til noget, ja. Og det som de kan være almindelige til, det er jo at de der hvide lister, som var i overskud der, må jeg lave ud. Redekasser!
Skal man så gemme det her, når jeg er tilbage i den her lille trækasse med alu-hjørner? Så har vi dernede. Måske skulle vi gemme den dernede. Fordi at det her, det er jo resterne af det er resterne af min gamle bordrundsav, som døde for nogle år siden. Sådan nogle her, ikke også? Sådan nogle her, dem kan man altid bruge til et eller andet. Man skal bare huske at være med at gemme for mange af dem. Ja. Har jeg mange af dem? Det er faktisk ikke, det kan jeg faktisk ikke huske, nej. Står jeg lige og lurer på, at jeg måske havde sådan nogle her, der var sorte i stedet for, og måske lidt mindre, ja, fordi så kunne de blive nyttige til en bestemt ting, som jeg snakkede om på en film på et stykke tid siden. Dig der er jo lavet af plastik og sådan metal, der. Kunne man så bruge den her til et eller andet sjov, nu hvis man skal lave noget sug på et eller andet mærkeligt? Og den er faktisk helt ny, den her. Ja, den er faktisk helt ny, fordi at den første bordrundsav, jeg købte, den må jeg købe den, så var den her ikke monteret, fordi ham, jeg købte den, han synes det var træls, den var der. Jeg fik den så aldrig nogensinde sat på, inden min rundsav, den døde. Det er jo af meningen, det der, den hopper om bagved. Hvor blev du af? Den hænger lige over skildstuel. Ja, Så kan man så igen sige sådan nogle plastikpropper her med et rør, ikke? Og man har fire af dem. Nu hvis man lige skulle lave et lille bord eller noget, ikke? Og ja. Det er derfor, jeg gemmer sådan noget skrammel der, ikke også? Ja, nu skal du tænke, hvorfor har jeg så mange ting i de værksted? Det er fordi, man går og gemmer sådan noget skrammel der, men nu tror jeg måske nok, jeg lige bliver enig med selv, at de her bare over her. Over jernspanden, ja, selvom det godt nok var aluminium, ja. Og den ryger også over jernspanden. Og den her fælder her. Den skiller vi også ad og smider det ud, så det eneste jeg gemmer tilbage, det bliver de her, fordi at sådan nogle stykker rør her kan man faktisk godt bruge til nogle fordelagtige ting engang imellem. Det mærkes faktisk som sådan halme. Den sidder fast. Sidder du også fast her? Hvor blev den af, den der? Den bare i fløj af. Hvor den der? Må jeg gusse lige det her rør her. Det er ikke verdens tykkeste. Det er ikke verdens vældigste rør i gustykkelse her, ja. Men så har man også de her fine propper her til. Ja. Ej, dem her, dem gemmer jeg lige. Men resten, det ryger dem ud, ja. Så fik jeg også sådan en dejlig top trækasse her. Ja. Du. Faktisk en fin kasse, den her, ja. Det er en skam, jeg ikke har en hel stak mere af dem, fordi at det er sådan nogle, der kan stavles oven på hinanden. Det kunne godt være smart, jo. Ja. Nu har jeg gået og roet det rundt, og fået sorteret en masse ting. Og nu er det faktisk gået sådan, at min trækasse med træ her er blevet helt fuld, ja. Jeg tænkte på, at nu er eftersom, at træpriserne er så høje, kunne man måske sælge indholdet i den der for en 50 eller noget. Ja, den er næsten helt kompakt indeni, ja. Og nu har jeg så bare lige den hage, jeg har noget andet til at stå der han bagved, som også er lavet af træ, som egentlig bare skulle have skilt ad.
Selvom det på en måde er lidt træls at gøre det, men man kan ikke gå og gemme på alting, vel? Og det er faktisk noget, som der er lagt en hel del tanker i at lave. Og det er faktisk nogle år siden, jeg lavede det, men sådan er det jo. Så nu står jeg lige og overvejer, om jeg måske skulle... Jeg får lige tømt en spand her. Nu står jeg lige og tænker på, om jeg måske skulle tage min lille trækasse her, og så tage de ting, som ligger i den her store trækasse, og putte derned i, så jeg kan bruge den der til at fylde endnu mere træ i, der bare skal hyldes ud. Og hvis jeg så kan være heldig at fylde den der også, så kan det være, at måske jeg kan tjene 100 kroner på at sende træ til branden. Ah. Fy for puha da! Så fik man så lige, nu skal jeg lige have, så jeg selv kan se noget, ja. Så fik jeg mig lige sådan en ind i baggangen. Det var lidt farligt, fordi at fru Hansen, hun er også ved at rydde op, fandt der ud af, i nogle skæbne i baggangen. Det gør man ikke ustraffet. Nej, fordi at det blev ikke helt belag, fordi en eller anden havde lagt det her 8 mm murbord om på vaskemaskinen. Og nu fik jeg så lige et helt bjerg med herude i værkstedet, som står herovre bagved nu, som jeg skal have sorteret, ja. Ja, hvad delen af det, er der nok nogen, der tænker, ja. Det er så det, som jeg skal have skilt ad. Og jeg har så tre andre mystisk udseende ting til at lægge det han bagved, som jeg også skal have skilt ad. Og samtidig med, så kan jeg lige så godt lige prøve at teste noget mere skildværktøj måske. Ja. Det her, det er jo et kunstværk. Ja. I rigtig mange år, så har jeg jo synes, at Robert Jacobsen har været spændende. Og også hans kunstværker. Så nu er Robert Jacobsen... Nu er Robert Jacobsen jo mest kendt for at lave skulptur af alt muligt metal. Ja. Og jeg har faktisk flere bøger omhandler noget med Robert Jacobsen, og hvilket jeg synes er rigtig spændende. Og for mange år siden så tænkte jeg, hey, hvad med at prøve at lave en skulptur? Og så krydder jeg den her sammen, og det kom der faktisk lidt en sjov historie ud af, men den får jeg lige om lidt. Og det som det her tingeltangel ligger ud på, det er flere ting. Det her, I ser her, det her sjovne, der sidder her, det er menneskemængden sådan i helheden, ja. Menneskemængden i sådan en hel, i helheden er sådan en, man kan sige en firkant, ja. Ikke? Og så er der måske nogen, der sådan stikker lidt ud til den ene side herover, ja. Og nu er der måske nogen, der tænker, at ham den der tosset bækkenslag, han er ikke helt normal. Hvad er at være normal? Og på en måde, så må jeg også godt sige det. Så jeg kan selv sige det godt. Jeg ved godt, det ikke er helt normalt måske, men sådan er det bare. Fordi at her har vi så hele menneskemængden, ikke? Og så er det mig, der er heroppe på toppen. Sådan helt uden for det hele måske, ikke? Ja. Og den sjove, lidt sjove historie med den her, det er, at da jeg lavede den her, så slog jeg et billede op inde på Facebook, tror ikke, jeg lavede film over dengang, hvor jeg lavede den her på YouTube, men jeg har vist den på YouTube før. Så var der en kvinde, jeg kan ikke huske, hvad hun hed, eller hedder, jeg håber stadigvæk, at hun hedder det. Ja. Hun skrev til mig, og så spurgte hun om, laver du flere sådan nogle ting der? Ej, det er faktisk forsøg det her, skrev jeg til hende. Og det viste sig, at hun kom fra Aarhus, så vidt jeg husker. Og de havde i gang med sådan et eller andet kunstner halløj ting, noget med, at de ville lave sådan en udstilling i en gammel maskinhal eller noget. Og så lidt efter nogen, som måske var startet op på at lave kunst, eller nogen, som synes det var spændende at rode med kunsten, men som så ikke havde så mange penge. Ja. Og så spurgte hun mig om at jeg havde lyst til at lave flere af sådan nogle ting, eller med at... Jeg kunne have lyst til at støtte det, de havde gang i. Og det, de havde gang i, var faktisk rimelig spændende. Det var, at de havde fået overdraget sådan en gammel fabrikshal, som de måtte bruge. Og så gik det så ud på for at finansiere deres skramler. Så skulle nogle kunstnere så udstille nogle af deres kunstværker, og så skulle det så sælges bagefter. Og de penge, som så kom ind for salg i de kunstværker, skulle så bruges til driften af det der halløj der. Det synes jeg måske var lidt spændende, ja. Og hun spurgte mig om, jeg kunne have lyst til at støtte det, så sagde jeg, yep, det kan jeg godt have lyst til at støtte det der.
Så derfor så laver jeg tre andre ting med et tema. Ja. Men dem får jeg se lige om lidt, fordi at nu går det ud på, at nu vil jeg skrotte det her skrammel her. Sådan det på en måde er lidt træls, at jeg skal til at skrotte det her skrammel her. Men jeg har ikke nogen steder at opbevare det, uden det fylder alt for meget og alt muligt andet. Så derfor... Ja. Og samtidig med, ja, så kan vi lige teste et stykke skild eller værktøj. Måske ikke sådan en helt vild meget test, men bare sådan lige, hvordan det fungerer lidt handy nu, ikke? Ja. Yeah. Det er det med sø, ja. Nu har jeg lige fundet den her 2710 skild el-skruetrækker frem. Ja, fordi at jeg tænkte, at den kunne være rigtig god til lige at pille alle de skruer ud af det her sjov med, fordi at det er sådan nogle mindre skruer og noget andet pjat. Og det burde den jo kunne klare sådan rimelig nemt, ikke? Ja. Og nu sidder der så heller ikke ret mange skruer i det her skidt her, som det er skruet sammen med. Og hvis der er nogen, der tænker, hvad gemmer du så de der skruer der? Ja, selvfølgelig gemmer jeg de her skruer, de er lige så gode som nye, ikke? Fordi de har kun været brugt én gang. Og nu så vidt jeg husker, så de her skruer her, de kommer fra sådan nogle... Og så er så mange spørger til at stå hen i den anden ende af værkstedet. Og så kan man jo lige så godt se, om man ikke kan være så heldig at få dem arkiveret det rigtige sted, når man er så færdig med det her. Fordi inden jeg er færdig med at skille alt det her skrammel, så kommer der til at ligge temmelig mange skruer her på bordet. Du kan så godt smide herovre i kassen over bagved. Ja. Den her lange pind, som er i min kasse, det kunne den vist godt, hvis den havde landet rigtigt. Ja. hvad har vi så mere her? Så skal vi herned på undersiden, fordi at der sidder også en her. Og en anden ting, som at hende der er kvinde, så synes det var spændende med det, som jeg gik og rode med det her kunstneri, og også det, som jeg altid går og rode med, det var jo, at hvis jeg sådan rigtig skulle have sat mig på det der kunstneri der, så ville jeg så have, selvfølgelig have lavet alle de der kunstværker, som jeg måske skulle have haft lavet ud af genbrugsmaterialer. Det er der nogen, der synes, det er sjovt. Ja. Hvad har vi så mere her? Hey, den hopper lige ved siden af i kassen. Lige til sovnøde her, der er den faktisk sådan lidt handy, den her. Ja. Sådan nogle små ting her. Og nu hvis der så er sådan nogle andre hunde, der tænker, om det der er ikke sådan helt vildt meget sjov i, og det der måske ikke er sådan noget håndværk i. Måske er lidt håndværk i det alligevel. Ja. Fordi at... Nu skal I se her. Nu er lige for de her fire skruer pillet ud, som så lige skulle have et andet bit i. Det er sådan nogle stjerneskruer. Den er lidt presset i, måske. Det er nogle gode skruer, dem der. De bider godt. Kan du komme i der? Nu er vi sådan set næsten ved at være der. Kan så gøre det her, uden der sker en ulykke. Nu smider vi den der væk. Fordi, ja, hvordan får man sådan to fætter her sat sammen, så det bliver sådan en her, ja. Det gør man nemlig sådan her, ja. Nu finder jeg lige en anden ting. Den her er så rimelig nem at skille ad, ja, og så er der måske nogen, der vil tænke, hvorfor er det så mærkeligt det her? Nå, det er det her skrue der under bunden. Så er der måske også nogen, der tænker, hvad er det, og hvad skal det forestille? Og det kan måske nogle gange godt være det der problem med kunst, det er, at man kan ikke se, hvad det forestiller. Men når man så får forklaringen på det, så... Jeg tror, det var det 2 år siden, eller 3 år siden måske, du kan huske det, hvor
familien og så mig var på Glasmuseet i Ebeltoft. Og Anne, hun sagde til mig, skal vi prøve at tage på det her glasmuseum der? Så tænkte jeg, det kan være godt. Jeg anede ikke mere om, hvad det var, inden vi tog det hen. Jeg tænkte, nå, det er måske sådan nogle gamle flasker og sådan noget. Men det viser så, at det var sådan et kunstmuseum. Meget af det i hvert fald. Og så kunne man også stå og kigge på nogle ting, så tænkte jeg, okay, hvad er det lige for noget, det der er sjovt der? Og så fik vi sådan en guide rundtur, hvor der så var en med, og så kunne fortælle os om alle de der kunstværker, hvad tankerne bag det var. Og det var faktisk skispændende. Ja. Au! Hvad er det her så? De tre næste og sidste kunstværker, som er skiller af at smide ud, har alle sammen et H.C. Andersen-tema. Og det, som vi har her, det er den lille pige med svovlstikkerne. Ja. Det, vi har til at sidde ham bagved, det skal forestille den der dør eller væg, som den lille pige sidder op ad i eventyret. Og de her to skal så selvfølgelig forestille tændstikker. Ja, ja, eller svovlstikker. Og samtidig med at råde med det her med, at det bare skulle se sådan lidt sjovt ud, og måske have en mening, så leger det også med, noget, med lys, ja, med stearin lys, med at stille dem på de her plader. Det er derfor, de her plader er så, ja, den her plade den er så stor på den her. Og faktisk, når man så satte nogle stearin lys på den her, så kunne den faktisk kaste nogle skygger og alt muligt andet. Sådan lidt. Jeg synes selv, det kom til at se ret smart ud. Ja. Spændende at se på, ja. Men nu er det over, ja, fordi at nu afmonterer vi den lige. Og det er sådan rimelig nemt, ja. Og nu kan man så sige, at det her træ, som man sidder og roder med, det er sådan set dobbelt genbrug, fordi at nu kan jeg ikke huske, hvad det var, jeg gik og lavede. Inden jeg lavede det her, fordi at den her plade her er jo faktisk noget en gammel hylde, at det hele her, det kommer fra den samme ting, og det er så det, der blev overskud, noget af det, fra det projekt, som jeg lavede. Jeg kan ikke huske, hvad det var, jeg lavede. Nu kommer den næste lige om lidt, ja. Den er måske også spændende. Her kunne man også godt lege med noget lys og få det til at se ud på en spændende måde. Kan I se det nu her? Ja, det kan I godt. Det her, det er fyrtøjet. Træet, ikke også? Ja. Med hul i, ja. Og soldaten, der sidder heroppe. Så er der måske nogen, der vil sige, det kunne du godt have lavet meget mere spændende, det der. Det kunne jeg måske også godt, men det gør jeg så ikke. Nu kan jeg faktisk ikke huske, hvordan det var, at den her, den blev skruet fast her, om det var noget med, at jeg tog en skrue og borede et hul, og fik den til at sidde der, for den skulle lige have pillet ud, den her. Det garanterer kun, eller det er det så, kun gevinden, der sidder her. Den blev af, så den lige helt vildt nem at pille ud, det gør jeg lige senere. Fordi nu kan vi så afmontere den her bagfra, og igen så er det de samme skruer, eller nogle skruer, der manede til. Det var nok dem, jeg havde på lager lige på det tidspunkt. Au! Og med så kommer den sidste, ja. Og der er det med mange skruer i den. Ja. Sidste kunstværk, som går til de evige jagtmarker. Igen H.C. Andersen tema. Igen kunne man lege med noget spændende lys her, fordi nu hvis man sætter et fyrfærdslys her, ikke? Tænk på alle de sjove skygger, som der kan blive for det her skrammel her. Ja. Det her er der måske nogen, der kunne gætte nu, hvis man tænker på H.C. Andersen tema. Og nu er jeg faktisk bare sådan lige for sjov skyld sendt en lille film til nogen af dem, jeg overhovedet som er på YouTube. Fordi nu hvis man kigger på det, vi har der. Det her, det skal forestille her. Det her, det skal forestille væge i et rum herom bagved. Og så har vi sådan en fætter der. Og ja, måske er der nogen af jer, der kan gætte det. Fordi det her, det er prinsessen på ærten. Ja,
Du skal forestille Vane i det rum, hvor hun skal ligge i den der seng. Og så alle det her sjov her, det er så de der lagen og dyner og alt muligt andet. Og får man sådan en fætter her til at sidde fast. Sådan en rund børge her. Nu kan jeg ikke engang huske, hvad den kom fra den her. Hvad kom den fra? Den kom fra en lampe, den her. Sådan en smidjernes lampe. Så sad sådan nogle dutter på. Og så passede det lige nok til med at tage sådan en 6 mm bold lige at skrue ind i enden af den. Så sad den bare sådan nogenlunde godt. Ja. Og man kan sige mere genbrug, fordi at alle de her stykker træ, som sidder sådan på nogle sjove måder her, det er faktisk resterne af en gammel fastelavnstønde. Ja. Og bagsiden her, eller pladen her, som det står på, er faktisk en profilplade, som er modificeret lidt, sådan der er ekstra med riller i. Og så vidt jeg husker, så er det resterne fra et projekt, jeg lavede på et tidspunkt. Jeg tror, det var da jeg lavede en model af bunderøvens skurvogn som postkasse. Eller også så var det der, hvor jeg lavede en model af bunderøvens skurvogn som et foderbræt eller et foderhus til fugle. Så er det jo så også det, at man kan kalde det kunst, eller hvad? Det er jo kun hvis, at man synes, det er sjovt, når jeg har fået tøj på knappen, så den kører den forkert vej. Og der er jo så en hel del skruer her. Hvis nu ellers man kunne ramme, ikke også? Og nu er de fleste af de her skruer her, det er sådan nogle Torx-børger, ja. Og derfor så bliver jeg lige nødt til at hoppe ned i et andet bitsæt, fordi at til den her 2710 el-skruetrækker her, der følger godt nogle bits med til, og en bitsholder, men det er så bare kun nogen, der er lige kævet og så med stjerne, men det er sådan, så der er fint nok. Og som jeg sagde, det er, hvor jeg testede den her, så er jeg ikke sådan helt vildt imponeret af den, da jeg lavede test på den. Men det er jo så også fordi, at det var sådan en lille hage med, at det var et eller andet sted, så den her skrevet som, at det var en skruemaskine. Ja. Og det var så det, jeg gik ud fra i testen, men det er det så ikke. Det er en skruetrækker. Ja. Men lige til sådan nogle små, handy, ja, man kan sige handy, så sådan nogle små ting, små projekter, som det her. Så er den faktisk en rimelig god, og hov, der er jo ikke plads, så kan vi jo lige, hvordan var det nu, sådan der, så kan vi lige vende den sådan der, så kan den meget nemmere være her. Ja. Eller holde styr på lagerføringen, hvis vi kan. Og nu er jeg vist næsten heldig med, at var jeg heldig. At de har samme længde, de her. Eller nogle af skruerne har samme længde. Der er nogen, der synes, at når man kører sådan nogle sortimentskasser med skruer i, at det er noget værre at skarmle, men jeg har sådan en kasse her, nu har jeg faktisk igennem tiden har købt en del af dem. Og jeg synes faktisk, de er rigtig gode. Er det så dig, der skal være? Skal de være herovre? Jo, det skal de. Der var en, der havde snydt her en lille bit ind. Jeg synes faktisk, den her sortimentskasse er rigtig god. Den fra løbere! Ja. Der får man sådan nogle dejlige 3,5 gange 16 og 20 og 25 og 30 i sådan en her, ja. Og det passer lige nok til i mål til nogle af de ting, som jeg går og piller med. Og det passer faktisk også rimelig godt med, at jeg når at bruge alle fire længder sådan på nogenlunde samme tid, ja. Så det er sådan set meget godt. Ej, der var en her, der gemte sig også. Hey, nu skal jeg så bare lige have styr på de her gipsskruer, de kommer ind i de rigtige kasser også.
Og nu skal I huske, at hvis I synes, det der skild, halløj, det er sjov, ikke også? Så gå ind på HMW Trading's webshop og husk at skrive Stenets Kreative Værksted i rabatkodefeltet eller gavekodefeltet, så får I 10% rabat, ikke også? Ja. Jeg fandt ud af en ting her, nemlig hvis man skal bare bruge sådan en lille bitty handy lommelygte, ikke også? Hvis man lige står og roder med et eller andet, og man ikke lige har en lommelygte i nærheden, så hvis man stiller den her lille knap herop i midten, ikke også? Så kører maskinen ikke, men der er stadigvæk lys i den. Ej. Så var der jo en 6 mm bold her. Nu gik det jo faktisk sådan, at jeg fik to kasser her fyldt med affaldstræ. Ja. Og nu gider jeg ikke mere i dag. Nej. Det vil så sige, at jeg har lige en enkelt ting, som jeg skal have lavet lige inden jeg ikke gider mere i dag. Fordi at, jeg skal lige have sorteret. Den her ballade her, som fru Hansen hun kom og sagde, det skal du hente ind i baggangen i dag, og det kan kun gå for langsomt. Okay. Ja. I må hygge ind til næste gang. Bonusklip, ja. Og jeg oplagde lige en fed ting, ja. Jeg tror måske, der er noget, der er smuttet for fru Hansen, da hun sagde til mig, at du skal lige tage det her affald med ud. Ja. Prøv lige at se hernede, ja. Det er det med pantdåser, dem her, ja. Det betyder så, at det bliver mig, som scorer indtægten for dem der, ja. Eller. De der, hedder det jo, ja. De der to dåser, ja. Ekstra bonusklip, ja. Yeah. Nu hvis der er nogen af jer, der tænker over, hvad var det lige for en lille hylde og spejl, du stod og rodet med på et tidspunkt, ja. Så er det jo så også noget af det, som ryger ud, ja. Fordi jeg gider ikke gå igennem på det mere. Fordi for på et tidspunkt, så laver jeg tre ting, som hørte sammen i sådan en serie fætter. Med der brugskonsaløj, som jeg rodet med på et tidspunkt. Og jeg har altså ikke glemt det endnu, nej. Der har så bare ikke været nogen, der har været interesseret i at købe det. Så nu ryger det ud, og nu er jeg lige stille det over på bordet her. Fjert. Jeg havde den der lille hylde der, og så har vi så det her spejl her, som er lavet på en sjov måde. Og så har vi sådan her lange hylde, som der er nogen af jer, der har set før måske, som står herovre bagved her. Som så også har lavet på sådan en sjov måde her. Og det er faktisk helt tilbage i 2012, yep, Svalø Design, og det lavede dem. Ja, 10 år har man gået og gemt på det skrammel der. Ja, og nu filmen slut.